Jeg synes, det er et fedt arrangement og et sted, hvor vi er så mange med kompetencer inden for samme områder. Stemningen er helt speciel. Det at få skabt nye kontakter, det er helt vildt vigtigt. Og det synes jeg, at det her giver et godt forum, hvor man har mulighed for det. Og så det med, at man kan komme ind og høre nogen, der ved noget helt specifikt på bestemte områder, og få noget viden med hjem på det. Det er så gavnligt og er inspirerende og er virkelig noget, man kan tage med herfra. Med de speakers, der er blevet valgt her, der føler man virkelig, at man får noget ud af dagen, og man kan få noget viden med hjem herfra, som jeg synes er super interessant. Og her hos Arrow, der er vi her, fordi vi er Citrix' ene distributør. Og for os er det helt naturligt, at vi skal være her, for det er her, det sker. Og vi har så valgt at lave lidt underholdning ved at lave en racerbane, hvor forskellige kan komme og deltage og prøve at køre 10 runder og se, hvem der er hurtigst. Og vi kan jo mærke, at folk de går jo tilbage i barndommen her, fordi at det skaber bare minder fra sin egen barndom. De er nysgerrige. Det er jo altid dejligt at møde folk, der stopper op, fordi de tænker, hvad er det her for noget? Så det synes jeg er rigtig fedt. Og så det der med, at folk kan få lov til at lege og få lov til at prøve at se, om de kan huske, hvordan sådan en racerbane fungerer. Men det ser ud til, at når man har lært at cykle, så kan man altid cykle, og det virker lidt som om, det er lidt det samme her. Når man er så mange, der interesserer sig inden for det samme område, jamen så er det sjovt at gå rundt og snakke og skabe nye kontakter og få ny viden. Så jeg synes virkelig, det er et fedt arrangement, det her.